the mix, in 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 the mix. Jeg har nu en rigtig skøn fyr på besøg her i aftens Mettes Mix. En gut, jeg har glædet mig rigtig meget til at præsentere dig for. Han har gået lidt nye veje og tænkt, det er meget godt med alt det wellness og alt det gode, vi gerne vil gøre for os selv, men hvorfor ikke kombinere det på en rigtig sjov og underholdende måde? Hvis jeg nu eksempelvis siger Sex and the City Spa, hvad hvis jeg siger prinsessespa, hvad hvis jeg siger chokoladeceremoni? Ja, det kunne godt lyde som et udsnit fra en drømmeverden, men det er det faktisk også, når man i cirka 3 timer gennemgår den lækreste behandling, hvor det bare handler om at være i et med sig selv, og måske nyde det sammen med nogle gode venner eller veninder. Med de ord her i studiet, der bliver jeg stort hjertelig velkommen til dig, Ras. Det hedder nemlig Ras Spa, og du hedder Rasmus for at være helt korrekt. Ja. Velkommen til. Tak skal du have. Og det er vel ikke forkert at sige, at vi er i en lækker drømmeverden med dit nye koncept? Jamen, jeg synes jo, det var hele det der med drømmeverden, som der altid har tiltalt mig. Jeg fik selv på et tidspunkt stress og tog ud og besøgte et spa, og så lagde jeg ellers bare der i badekarret alene. Når du først har leget med lyden og bagefter med lyset, så er der ikke rigtig noget at gøre. Og hvis du har stress, så har du svært ved lige netop at koble fra. Det er nemt nok at sige, at jamen, sæt dig ned og meditere, men hvis du nu ikke er typen, som kan slippe tankerne fra jobbet, så tænkte jeg, hvad nu hvis jeg har eventyr med? Og så begyndte jeg ellers at fortælle eventyr hver gang, jeg lavede spa. Og det blev jo et kæmpe tilløbsstykke, og vi startede med Kleopatra. Og forestil dig bare, når du kommer til spadet, at vi lige hiver dig ud af hverdagen og fører dig helt tilbage til 70 år før vores tidsregning. På østsiden af Nilens bred, omkring januar måned, da Tommy Lejers den 14. kigger ned på sin nyfødte datter og siger, du skal hedde faders stolthed, eller på egyptisk, Kleopatra. Og det er jo der, det hele starter. Hold nu op. Det er et af de temaer, man kan få dig ud til, Rasmus. Ja. Ja. Altså det største tema nu, når vi har maj måned, så er en af de rigtig store tilløbsstykker på nuværende tidspunkt, det er jo Sex and the City. Om den må gå rent hjem. Den polterabner. Vi er vilde med det, ja. Ja, polterabner. Jamen polterabner, hvor pigerne kommer, og det der med, at det ikke kun er bruden, der bliver behandlet, men at alle pigerne bliver behandlet, og så selvfølgelig efter temaet de 4 smukke piger fra serien, og at vi sidst slutvis smøres ind i en lækker kropsolie, så vi kan slå Natasha af pinden og vinde vores egen Mr. Big. Nu har vi taget et lille udsnit med her i mit program i aften, Rasmus, og det hænger jo sammen med, at jeg synes, at vores seere lige skulle få et billede af dine produkter. Jeg kan sige, at eksempelvis så er der ikke tilsat nogen former for kemiske parfumer. De er parabenefri. Altså man har tænkt over, hvad der skal være i de her flasker og krukker. Er det den tid, vi er i nu, der ligesom gør, at du er så bevidst om, hvad det er, vi skal smøres med? Men prøv at gå endnu mere personligt. Hvis du skal lave aftensmad i aften, så bestemmer du, hvor lang tid bøffen skal stege, hvor lang tid kartoflerne skal koge, og hvordan salaten skal være. Mm-hmm. Og da jeg nu var så heldig at begynde at lave mine egne produkter, så kunne jeg selv vælge. Ja. Og så må jeg jo sige, så synes jeg, det er vidunderligt at kunne sige, at ingredienser fra udviklingslande altid er fair trade. Jeg kunne få lov til at bestemme, at det skulle være uden mineralske olier og uden syntetiske parfumer, og det skal være økologisk. Så når folk spørger mig, hvorfor, jamen så er det lidt i stilen med, at huden er vores største organ. Så hvad vi kommer på udenpå, jamen det trænger også ind. Det er temmelig væsentligt. Ja. Lad være med at komme noget på huden, som du ikke også vil komme i munden, og derfor så tænkte jeg, jamen lad det være så rent, så det kan spises. Så gik du jo i gang med hele den her udviklingsproces. Ja, det var noget af en rejse. Var det ikke det? Du stak hovedet ind i løvens skab der, gjorde du ikke det? Jeg fik jo lov til, jeg rejste jo en masse i Indien og Thailand og andre steder i verden for at lære om hvad var den gamle dags tilgang til kroppen og til medicinsk brug af kroppen. Jeg kan meget godt lide den der ayurvediske tilgang med, at vi er et enhed. Og at jeg så har været så heldig, at med et af mine produkter endda er indstillet til Danish Beauty Awards. Præcis. Det er jo, det viser jo kun, at det er den rigtige retning. At du har ramt rigtigt. Ja. For en gangs skyld. Ja. Og så er du også, men det er jo det humoristiske menneske, du er. Du har lavet små budskaber her
på den der lille balm, man kan købe. Jeg lavede sådan en kysse. Det var for at lave kysseklar læber, så der skulle stå kys mig, for jeg er din, kun din, og kys mig, som var det første gang, som jeg gav til min kæreste derhjemme. Og så siger han så, det er meget fint, kys dig, som var det første gang. Så mangler jeg bare en liter vodka, for godt nok, hvor var jeg fuld. Nå, igen humor. Humor er da vel også vigtigt, jeg tænker, når du skal stå, det er jo et stykke skuespilkunst, du faktisk laver, Ras, når du har dine klienter eller dine kunder. Ja. Så du skal jo være humoristisk, du skal være gearet, du skal være glad. Hvor kommer alt det der fra? Jeg tror, altså, det er jo det samme. Hvor har du dit fra, Mette? Du har så mange besøg, når der kommer her i dit studie, og det samme er det, når folk har gæster hjemme. Ja. Og til de ansatte, jeg har i mit spa, så plejer jeg også at sige til dem, jamen, tag det som, at folk kommer som gæster. Tag dem som gæster, der kommer i vores spa, og behandle dem som gæst, og så ellers underhold dem. Og de bliver underholdt. Jeg har jo talt med folk, der har oplevet det her, og man skal medbringe badetøj og et håndklæde, og så er man simpelthen klar til at få den mest fantastiske og hyggelige... Så klarer vi resten. Yeah. Hvis det er Sex and the City, så finder vi cupcakes frem, og vi har cosmopolitans og champagne og hele piltøjet. Man skal ikke tænke på noget. Nej, og du står jo simpelthen for arrangementet. Det er jo ikke altid mig selv. Jeg har jo været så heldig, at vi har fået travlhed i forretningen. Og det gør med jo, det. Det er jo dejligt de her tider at høre, at folk de har succes. Hvor er det dejligt, ja. Så jeg har jo fået ansatte, som hjælper mig med at... Men under dit koncept? Ja. De er blevet lært op i, hvornår at vi skal have Charlotte på banen, og hvornår at Maja for folket, de tilbeder deres store guder, og så de er fuldt udstyret. Du har altså set nogle afsnit af den serie, det har du været nødt til. Hvem har jeg ikke set serien? Prøv at høre, kaffepeeling, body gold, mint scrub. Vi har noget af det her på bordet. Det er jo nogle af de der lækre ting, som man kan rulle sig i, skulle jeg til at sige, når man vælger at prøve sådan et spare her. Men faktisk så har vi lige taget den en tand yderligere i aften, fordi du synes, at der skulle være lidt ekstra, hvad kan man sige, wellness, luksus til Mettes Mix-seerne her over sommeren. Så hvad er det, du har fundet på, Ras? Jamen, hvilken kamera er bedst? Du tager ham derovre, han er skøn. Jamen, jeg synes jo, at seerne her fra Mettes Mix også skal gøre sig sommerklar. Vi har ligesom, vi kan dele kroppen op i nogle små områder, vi kan have ansigtet, og så har vi enten for mændene, der er det gerne brystkassen og skuldrene, de skal ud og gøre os glade for at vise frem, og hos pigerne, der er det jo tit lamselåne, de gerne vil. Så jeg har lavet lidt opskrifter, som du jo har lovet at vil lægge på Mettes Mix. Præcis, på vores hjemmeside. Ja, på jeres hjemmeside. Og jeg vil gøre det samme på min hjemmeside, så at folk kan få den her oplevelse derhjemme. Og hvis vi nu tager ansigtet til at starte. Vi har meget kort tid, skal jeg sige, så vi skal nok stramme den lidt op, Ras. Ja. Vi kan desværre ikke engang nå at komme helt ind i detaljerne. Jeg tager den kort. Ja, meget kort, fordi vi har simpelthen ikke ret meget tid tilbage. Godt. Hvis vi tager ansigtet, så er en nem peeling med sukker, honning, havregryn og lidt olie fantastisk til at fjerne de døde hudceller. Og så citronen, som vi bruger lidt af, saften af, der kan vi gå igen, når vi laver til kroppen. Så bruger vi saften fra citronen, river den let, lidt mynte, lidt olie, masser af fint salt. Citron er fantastisk til at stramme op i huden. Så vi skal egentlig bruge, hvad vi har i køkkenskab og i køleskab derhjemme? Vi tager ud fra nemme ting, som de seerne har derhjemme. Hvis trække sammen, har man lidt synligt appelsinhud, så citronen er fantastisk til at trække sammen. Vi vil elske det. Og så lægger vi også lige en lille opskrift på en mist på din hjemmeside, så folk de har muligheden for at gå sommeren igennem med den mest optimale hud. Så kan du til sommer gå på stranden og pege dem ud og sige, hun er for lækker, han er for flot. Det må være en seer af Mettes Mix. Hvor er du sød. Vi siger tak, gør vi, at den kommer ud og ligge på vores hjemmeside, som jo altså hedder www.kanalcopenhagen.dk/Mettes-Mix. Men endnu vigtigere, synes jeg, i forhold til temaet og til Ras, som vi lige har siddet og snakket med her, det er måske, du besøger hans hjemmeside. Der er så nemlig yderligere information om koncepter og temaer, produkter og meget andet. Og den hedder 3x W, så hedder den ras-spag.dk. Altså 3x ras-spag.dk. Der ligger jo masser af informationer, man kan gå ind og hente. Det kan du tro med det. Ja.
Ved du hvad, det kan være, jeg kan lokke dig forbi over sommeren, så tager vi den derfra og ser, hvad der ellers er sket. Så kunne det være, at vi skulle lave nogle opskrifter til dine seere om, hvordan at de solskaderne bliver rettet op igen og går i vinteren. Det vil vi nemlig gerne vide, den med solen, ikke? Vær ven med solen, vær bedste ven med solen. Tusind tak, fordi du kom i dag, Rasmus. Jeg er glad for at have dig på besøg, og desværre har vi jo så som nævnt ikke mere tid, men det råder vi på en anden god gang. Ja, fordi vi to kunne jo blive ved. Vi kunne lave sådan en rest special, kunne vi.